Du kom i mål. Ja, det gjorde. Hvordan gik det derude? Jeg blev hurtigste pige. Så hurtigste pige? Det var jo godt. Tillykke med det. Tak skal du have. Og det gik godt med foden? Jeg kunne ikke lige bruge det ben, men... Du kunne ikke bruge det ben? Jeg kunne ikke bruge det ben, men jeg kunne bruge min arm. Så det var, og det var nok? Det var nok. Det er ligesom Lotte Friis, hun bruger heller ikke benene. Nej. Så det var fint, og det... Ja. Var det hårdt derude? Ja, der var ret mange bølger. Der var mange bølger? Ja. Det var også lidt svært at styre, når der var så meget strøm, og man kun kunne bruge det ene ben. Så jeg så var lidt skævt. Ja, men du kom alligevel ind som bedste kvinde. Ja. Tillykke med det. Tak skal du have. Håber at se dig igen. Det håber jeg også. Godt. Tak.